Mange computere har kun en levetid på få år. Ikke fordi de er dårlige, men fordi mange store virksomheder har en politik om altid at have det bedste og nyeste udstyr. Virksomheden Tier 1 Asset opkøber store partier af disse computere. De bliver renset, slettet, og der installeres et nyt styresystem. Når disse computere gensælges, har de højere kvalitet og længere levetid end mange nye computere i samme prisklasse. Når Tier 1 Asset modtager udstyret, registreres det med et unikt ID, sorteres og strippes for enhver identifikation. Under hele processen håndteres virksomhedens IT-udstyr af certificerede Tier 1 Asset-medarbejdere. Udstyret renses og vaskes, inden det sendes til datasletning. Enhederne inddeles i 3 produktkategorier og sorteres efter stand. Derefter sættes computerne på lager. Når Tier 1 Asset modtager en bestilling, tages computeren fra lager og installeres nu med tastatur, der passer til aftagerlandet og styresystemet. Alle komponenter tjekkes, og det sikres, at computeren bestykkes med tidsvarende friske komponenter. I gennemsnit får en genanvendt computer fordoblet sin levetid. Computeren pakkes i miljørigtig emballage. Computeren gensælges med garanti på mellem 1 til 4 år, alt efter produkt og marked. For hver enhed, der genanvendes, skånes miljøet for op til 270 kg CO2. Det svarer til, hvad 9.000 træer absorberer i løbet af en dag. Som køber af en refurbished computer fra Tier 1 Asset opnår man flere fordele. Man får et high-end produkt, som vil give langt større værdi end et nyt produkt i samme prisklasse. Samtidig får man en computer med det nyeste Windows og garanti. Endelig er slutbrugeren med til at mindske farligt affald og medvirker også til reduktion af ressourceforbruget. Ved at handle med Tier 1 Asset er du med til at tage ansvar. Du får en grønnere bundlinje og større fortjeneste.